Hej og mange gange velkommen til Anerkendte TV. Hvor gamle kan vi mennesker egentlig blive, hvis vi virkelig vil? Og hvad skal der egentlig til, for at vi kan leve længe? Og betyder vores psykiske tilstand noget i den udregning? Og er der i virkeligheden ikke bare tale om en flugt fra det uundgåelige, nemlig døden? Nu skal du møde en af landets førende forskere i menneskets aldring. Ja, velkommen til Morten Skejby Knudsen. Du er lektor i, som jeg sagde, i hvert fald aldring. Det er ikke helt forkert, vel? Det er rigtigt. Og så er du også forskningsleder og læge og så videre. Ja. Velkommen til. Ja, tak. Hvor gammel er du? Jeg er 44. Hvor gammel kunne du godt tænke dig at blive? Altså, det er ikke noget, jeg sådan tænker over i virkeligheden. Jeg kunne godt tænke mig at blive gammel nok til at kende mine, til at kende mine børnebørn rigtig godt. Så det ved jeg ikke endnu, hvor gamle mine børnebørn bliver. Jeg ved heller ikke, om jeg får nogen, men jeg har nogle børn, som jeg godt kunne tænke mig at se vokse op. Og jeg kunne godt måske tænke mig også at lære deres børn at kende. Så er det vigtigt for dig at blive gammel? Altså, det er ikke sådan, det startede i virkeligheden for mig. Altså, jeg kunne godt tænke mig at være frisk, ikke, så længe som muligt. Altså, det kunne jeg faktisk godt tænke mig. Min far døde af Parkinson, og min mor har Alzheimer's syge. Ikke? Og jeg kunne godt tænke mig ikke at få de sygdomme. Ikke? Jeg ville ønske, at min mor og min far havde været i live lidt længere, sådan at de kunne have lært mine børn at kende. Ikke? Og mine børn kunne huske dem, ikke bare som nogen, der er i en kørestol eller en hospitalsseng. Ikke? Så det vil jeg gerne kunne. Og netop nu nævner du selv Parkinson og Alzheimer's, fordi du selv har haft det tæt inde på livet, kan man sige. Det er der rigtig mange mennesker, der har, og det er også en del af det, din forskning, vi skal tale om senere, handler om. Mm. Er det en sygdom, du frygter? Altså, ja. Lidt, men jeg synes, jeg er for travlt til at tænke over det. Altså. Men jeg tror, da jeg var yngre, specielt da jeg tænkte på at starte med den her linje, ikke, at gå den her forskningsvej, og der spekulerede på, hvad jeg ville, ikke, efter gymnasiet. Der var det jo også noget, som jeg selv tænkte over, ikke? Jeg kunne ikke tænke mig at ende med at være så syg, ikke? Men nu om dagen, det tænker jeg ikke særlig meget over. Nej, så kan man sige, at du har så travlt med at forske i aldring, så du ikke bekymrer dig endnu så meget om din egen proces. Ikke endnu. Det kan også være, at jeg har bekymret mig så meget om det, at nu er jeg kommet over det, og jeg har lært at leve med det, jeg ved det ikke. Nej, okay. Du arbejder altså blandt andet med at finde ud af, hvad der skal til for, at vi kan for eksempel forlænge livet. Og det er jo sådan en ret stor ting, kan man sige. Hvorfor egentlig det? Hvorfor begyndte du på det? Jamen altså, det var i virkeligheden, igen for at vende tilbage til det her sygdom, ikke? Min farfar fik Parkinson. Og min farmor fik Alzheimer's, og jeg synes, det var sådan en uværdig måde, ikke, at gå ud af livet. Ikke? Det tager overvis, og man mister sig selv i den proces. Ikke? Og jeg kan huske, at vi skulle fejre 80-års fødselsdag for min farmor, hvor hendes børn og børnebørn er samlet, ikke? Og vi sidder der, og hun bliver kørt ind i en kørestol, og så spørger hun, hvor Erik er henne, ikke? Som var min farfar, ikke? Som var død forinden. Ikke? Det havde hun glemt. Ikke? Og så kunne hun genleve den der sorg, der var i at skulle miste hendes mand igen. Ikke? Så det synes jeg var forfærdeligt og uværdigt. Ikke? Så det kunne jeg godt tænke mig, at vi kunne gøre et eller andet ved. Så det er det, som jeg... Det er i virkeligheden derfor, jeg så blev læge, ikke? Og så begyndte at forske i aldringsforskning. Ja, for du kunne have valgt mange veje, men det var... Okay, så du tror lidt, at det er din egen personlige bagage, kan man sige, der kastede dig den vej? Sådan. Altså, det var helt klart derfor, at jeg valgte at læse medicin. Okay. Altså, det var netop for at se, om vi ikke kunne udvikle behandlinger for de her sygdomme, som jeg synes er så til grundlæggende virkelig uværdige for mennesker. Okay. Og siden er det gået stærkt, kan man sige. Og du har gang i mange ting i øjeblikket med den forskningsgruppe, som du leder på det, der jo altså hedder Center for Sund Aldring. Ja. Yes. Og som jeg kunne læse mig til, så kører jeg lige netop i øjeblikket, og så kan det jo være, at det forandrer sig lidt det sidste stykke tid her, sådan på tre spor, hvis man kan sige det på den måde. Kan du ikke lige prøve at kridte de her spor op for os? Jamen altså, vores overordnede fokus er at forstå aldringsprocessen. Ikke? Hvorfor bliver vi syge, når vi bliver gamle? Hvad sker der på celleplan? Og
studerer vi celler, og vi studerer forsøgsdyr. Og så har vi også begyndt at teste nogle af de her ting, som vi så gør for at påvirke aldringshastigheden. Det har vi også begyndt at gøre på mennesker. Mm. Og der bruger vi forskellige værktøjer til det. Vi bruger sådan computerværktøjer, altså fordi aldring er en kompleks ting. Ikke? Det er noget af det mest komplekse, man kan forestille sig. Så bruger vi sådan kunstig intelligens-algoritmer, så vi kan måle på aldringsprocessen, for eksempel. Altså kunstig intelligens, det som man snakker meget om for tiden, om man nu skal passe på eller ej. Men der bor I der, hvor man er kommet længst frem i forhold til hvad? Til at måle hvad? Altså til at måle forskellige ændringer i på celleplan, men faktisk også på organismeplan. For eksempel kan man træne en algoritme til at bedømme ens biologiske alder på et ansigtsbillede. Mm. Og hvis man ser ældre ud, end man i virkeligheden er, så har man tendens til at leve lidt kortere. Mm. Så det reflekterer formentlig en eller anden forskel i, hvor hurtigt den biologiske alder går. Det er simpelthen afspejlet i ens ansigt. Okay, så vil man for eksempel kunne opfinde en computer, som kan, hvis man kan sige på en måde, eller for et program, der kan gå ind og se på dit ansigt, og så vil det kunne fortælle med alle mulige minuser og plusser og ting og sager, hvor gammel bliver du? Ikke hvor gammel jeg bliver, men hvor gammel jeg er. Og hvis computeren tror, at jeg er yngre end min virkelige alder, så har vi data, der indikerer, at man så også lever en lille smule længere. Okay. Og de algoritmer har vi allerede. Ikke? Så det er en af de ting, vi gør. En anden ting, vi gør også på celleniveau, og i virkeligheden gør det samme. At kigge på billeder af celler, og så kan vi finde ud af, hvilke nogle celler er gamle, hvilke nogle er unge. Og så kan vi udvikle lægemidler, der gør de gamle celler unge. Og så kan vi begynde at teste dem i mus og teste dem i mennesker også. Ja, fordi det er jo virkelig det, der sker inde i cellerne også, som afgør, hvornår vi dør, medmindre vi bliver ramt af et eller andet pludseligt eller noget. Kan du gå lidt mere ned ad den vej? Ja, altså så noget af det, vi forsker på celleniveau, det er vores DNA. Hvordan vores DNA ændrer sig med alderen. Så ligesom vores bil eller cykel ruster, så ruster vores DNA også i vores celler. Altså med alderen? Med alderen. Så det bliver ringere og ringere? Ja, vi akkumulerer skader i vores DNA med alderen, ligesom virkelig ligesom en bil ruster. Og så har vi enzymer i vores celler, der forsøger at reparere de her DNA-skader, altså som ligesom afruster DNA'et. Naturens egen måde at rustbeskytte, og holde os friske, så længe vi kan. Ja. Ja. Og hvis man mangler de enzymer, eller de enzymer bliver dårlige, så ældes man hurtigere. Så vi prøver at finde molekyler, for eksempel, der kan gøre vores DNA-reparation, hvor vores DNA bliver repareret bedre. Og det har vist sig formentlig at spille en rolle også i for eksempel Alzheimer's og Parkinson's syge. Og der kan vi se, at patienter, der har de her sygdomme, har flere skader i deres DNA i hjernen med alderen. Du har en tese om, at molekyler kan gå ind og hjælpe til med reparation af vores DNA, således at vi måske ikke får Alzheimer's eller andre aldersrelaterede sygdomme, lige præcis. Okay, hvad er perspektivet i det? Ideen er jo, at vi forhåbentlig kan behandle Alzheimer's. Det er sådan den korte bane, ikke? Eller behandle Parkinson's syge. Ikke? Men det er jo formentlig en af de tilgrundlæggende processer, der sker med alderen. Der sker rigtig, rigtig mange ting. Ikke? Hvis vi tænker på bilen igen, der ruster, ikke? Der ved vi også, at der sker rigtig, rigtig mange ting med en bil, der bliver gammel. Ikke? Der sker noget med dækkene og med alt muligt forskelligt. Ikke? Ja, og gearkassen og alt så bliver løsere og dårligere. Ja, det løser og dårligere. Men forestil sig et menneske, ikke, som er uendelig meget mere kompliceret. Ikke? Mm. Så der er rigtig, rigtig mange processer, der ændrer sig med alderen. Men vi tror, at DNA-skader er en af kerneprocesserne. Og det vil sige, at hvis vi kan gå ind og gøre noget ved det, så kan det også være, at det kan behandle andre former for sygdomme med alderen. Ikke? Det kan være, at det kan behandle hjertesygdom, når man bliver ældre. Og andre former for sygdomme. Måske knogleskørhed er også en af dem, som vi tænker på. Mm. Så det kan man sige er perspektivet. Ikke? At der er en mulighed for at lave nogle behandlinger for sygdomme, som vi ikke har nogen behandlinger for nu. Men er det sådan en gyldne nøgle, eller så for dig at se den sådan væsentligste nøgle, vi sidder med i øjeblikket i forhold til at kunne leve langt? Det er den ene ting, men også et sundt liv, altså hvor vi er friske. Altså jeg tror, det er i hvert fald en af nøglerne. Ikke? Altså jeg tror, at det kunne være en af nøglerne. Mm. Ikke? Og der er jo pumpet enorme mængder af midler ind i Alzheimer's. Altså det,
trilliarder af dollars, ikke, i de sidste 20 år. Der er lige blevet accepteret, tror jeg, et lægemiddel til behandling af Alzheimer, som, hvor effekten er virkelig, virkelig lille. Ikke? Der er måske en effekt, men meget, meget lille effekt. Så vi mangler nogle nye måder at tænke, hvordan kan vi behandle de her sygdomme. Mm. Okay. Og nu siger du, at der bliver pumpet mange penge ind i det. Altså, hvem er det, der er interesseret i? Jeg vil egentlig godt have hørt om først, hvor meget andet interessant forskning, der foregår ude i verden. Men jeg ved, der er meget andet også. Ja. Men det kan du lige fortælle bagefter. Nu bare lige høre, hvem betaler for det her? Ja, altså din og de andre forskers løn ude i verden. Hvem er det, der driver det? Jamen, det er mange forskellige fonde, der er interesseret. Kan man ekstrahere det lidt til det andet? Altså, man kan sige, den allerstørste mængde midler, som der gives til aldringsforskning, det er faktisk NIH, USA National Institutes of Health, som giver omkring, jeg tror lige op på 20 milliarder kroner om året til aldringsforskning i USA. Og er det offentlige midler? Det er offentlige midler. Så det er National Institute on Aging, det er der, jeg var i 8 år i USA. Så der gives en meget stor mængde midler til det. Nu om dagen er der kommet en hel masse firmaer ind i det også, som er interesseret i at lave lægemidler til at behandle aldring, kan man sige. Ikke? Og der er nogen, der er mere eller mindre seriøse. Ikke? Der er også nogle milliardærer, der er begyndt at smide penge efter de her måske. Ja, der er nogen, der kender også, ikke? Ja. Altså, hvem er det, der er nogen? Altså, det starter, tror jeg, med Google, Calico, for omkring 10 år siden, i 2012 eller sådan noget. Der stiftede Google, nogen fra Google, et firma, der hedder Calico. Mm. Nyere er der sådan noget, der hedder Altos, som er, hvor Jeff Bezos fra Amazon måske har smidt nogle penge i den her. Så der er helt klart nogen, kan man sige, af de her. Hvad er deres bevæggrunde, tror du, for at gøre det? Altså, jeg tror, der er folk tænker jo, at det er fordi, de gerne vil leve længere. Jeg tror, det er noget af det. Men jeg tror også, der er også et marked. Ikke? Der er et enormt marked. Hvis nu vi kunne få en pille, som der kunne gøre, at vi kunne leve en lille smule længere, så ville der være, det tror jeg, der ville være mange mennesker, der gerne ville være interesseret i. Ja, formentlig må man sige. Man kigger ud sådan på billeder i forhold til, hvad man gør for at holde sig ung meget længe, og være frisk meget længe, og måske også gerne vil leve langt længe, og måske udsætte, kan man sige, det uundgåelige, at vi skal dø en dag, ikke? Et stykke tid. Så er der nok nogen, der gerne vil betale for det. Okay, interessant. Hvad er der ellers af interessante projekter derude, så sådan lige skulle pinpointe et par stykker, altså som forskningsmæssigt? Altså, der er også stor interesse i det, der hedder reprogrammering. Det er fordi, at det er en interessant tanke, ikke? Altså, vi stammer jo fra vores forældres sæder ægceller, ikke? Og de sæder ægceller stammer fra deres forældres sæder ægceller, som i virkeligheden er stamceller, ikke? Så vi er ligesom essensen af en række celler, en udødelig cellelinje, der har levet i 1,5 milliarder år. Ikke? Så den her udødelighed har vi faktisk inde i os selv på et eller andet plan. Ikke? Vi giver den videre til vores børn, den her cellelinje, og de kan så give den videre til deres børn. Det er stamceller. Og ideen med reprogrammering, det er at kunne gøre vores gamle celler en lille smule yngre, ikke? At resette alderen på vores celler. Så det er noget, man kalder reprogrammering. Og det ser ud som om, at det i nogle tilfælde kan virke. Altså, at det kan på nogle punkter måske forynge en organisme, men der går lang tid endnu, tror jeg, før vi har nogle rigtige behandlinger på det, på det plan. Mm. Så er der en stor fokus på også det at kunne måle aldring. Altså det at kunne måle den biologiske alder. Og det er vigtigt, hvis vi skal teste et lægemiddel eller en intervention, at kunne måle, om vi har en effekt på ens aldringshastighed. Der er en meget stor ligesom skift over mod os kliniske forsøg, altså begynder at teste i mennesker. Og det synes jeg er spændende, ikke? Fordi det er her, hvor vi virkelig kan påvirke folkesundheden generelt. Mm. Så der er mange strømninger inden for feltet, og der er kommet flere og flere også firmaer, der er interesseret i feltet. Og man kan sige, at det kan være både godt og skidt. Ikke? Jeg tror, kan man sige, at vi bliver nødt til at have firmaerne med for at kunne udvikle interventioner. Ikke? For økonomiske årsager. Altså det er desværre er det money, der driver lægemiddeludvikling. Ikke? Så,
Så den bliver vi nok nødt til at have med os. Bliver der givet penge, offentlige penge herhjemme, ført egentlig til aldringsforskning? Lidt, men ikke så meget. Altså, nej. Det her, i USA er der en lang historie for det, tilbage fra 60'erne og 70'erne, hvor der var en læge, der hed Nathan Schock, som der var læge i Baltimore, og ville gerne forsøge at kunne behandle ældre bedre. Ikke? Og så, han var enormt dygtig, og det amerikanske, government, de så, at der var, at det kunne være, at man kunne afhjælpe nogle af de ting, der sker, når man bliver ældre hos mennesker. Og derfor så dannede de den National Institute on Aging, som er en del af det her NIH, som er en kæmpe, kæmpe organisation, som der har en rigtig, rigtig mange midler, men er offentlig, og det vil sige, at den er også uafhængig. Ikke? Mm. Og så forskning på NIH er formentlig noget af det mest uafhængige aldringsforskning, man kan forestille sig. Det har vi ikke haft i Europa. Vi har ikke haft det i Danmark. Så der er ikke en aldringsforskningspulje fra offentligheden i Danmark, som der kan sørge for, at... altså, det havde været fantastisk. Altså, det synes jeg er noget, der virkelig mangler. Ikke? Mm. Men vi er faktisk ved at lave en europæisk organisation, som pendant lidt til den amerikanske. Mm. Og vi har lige stiftet Nordic Aging Society, som er et videnskabeligt selskab, hvor vi så kan koordinere forskning i Europa, sådan at vi kan forhåbentlig få mere også offentlige forskningsmidler ind i feltet. Nu fik jeg også sagt det her i starten med, altså om i forhold til det her med psyken, ja, som vi jo også interesserer os meget for hos os. Hvordan vi kan, hvad kan man sige, om så man siger, leve med den, eller reparere lidt på den osv. Har det her med vores psykiske tilstand, har det nogen, og jeg ved, her er vi lidt på kanten af dit forskningsfelt, ja, men har det nogen betydning for, hvor gamle vi bliver? Det har det på sin vis. Altså også, vi ved at have have et godt socialt liv er vigtigt også for vores aldring. Og noget af det hænger sammen med, er måske også en følelse af formål. Ikke? At have noget at stå op til, og have et formål med, at føle, at man har et formål med tilværelsen, er enormt vigtigt for os som mennesker. Altså, hvordan kan det have en betydning for, hvor gamle vi bliver? Det er jo et godt spørgsmål. Det ved jeg ikke rigtigt, om der er nogen, der rent faktisk ved. Men der er associationer med levetiden og vores følelse af formål. For eksempel ved vi, at stærkt religiøse mennesker ser ud til at leve længere end folk, der ikke er særlig religiøse. Det kan også være, at der i denne her form for formål også ligger en eller anden form for struktur, ikke? Som der gør, at man måske lever sundere, eller hvis man har et socialt liv, at man så skal ud og møde dem, ikke? Så går man måske mere end folk, der ikke kommer ud og ser andre mennesker. Mm. Og sådan tror jeg også, det er med hensyn til depression. Ikke? Hvis, at depression er også associeret med et kortere liv. Ikke? Og det kan have, uden at jeg tror, vi ved det 100%, ikke? Så kan det godt have nogle af de samme mekanismer. Det med, at man typisk vil isolere sig selv, og man ikke får den gavnlige kontakt. Altså, så det sociale liv ser ud til at være enormt vigtigt for ens aldring. Mm. Så det skal man bibeholde så vidt muligt. Ja, men du interesserer dig mere på sådan et molekylært niveau, hvis man kan sige det sådan, altså omkring DNA og så videre, som du talte om tidligere. Så det her med psyken, altså er det sådan helt afsondret fra det, du og dit forskning, som du virkelig arbejder med? Altså, det er ikke noget, vi beskæftiger os særlig meget med. Men psyken hænger også sammen med vores i øvrigt, hvordan vi har det i vores krop. Altså, så psyken er jo ikke en uafhængig del, som er uden for vores hjerne eller uden for vores krop. Ikke? Det hænger jo sammen, det hele. Ikke? Så uden at jeg kan fortælle dig de sådan basale molekylære ændringer, der sker, og hvorfor de leder til aldring, så tror jeg, der er en sammenhæng. Mm-hmm. Så hvor meget tror du, det fylder, altså af det her det store, komplekse billede af, hvor gamle vi bliver, altså det her med, hvordan vores mentale tilstand er, som jo kan være fra... Altså, det er jo bredt spektrum, jeg taler om her, ikke? Man kan jo være alvorligt syg af forskellige alvorlige diagnoser og depressioner og sådan noget, du selv var inde på, ikke? Og meget andet. Og så bare til noget almindeligt mismod, og så til dem, der ser meget positivt på livet, og ikke bekymrer sig om noget som helst. Ja. Altså, hvor meget tror du, det betyder for
Altså, vi ved noget sådan anekdotisk, ikke? Altså, ja. Eller hvor dataen ikke er så stærk, men det ser ud til, at folk, der har et mere positivt livssyn, også lever længere end folk, der har et mere negativt livssyn. Mm. Når det er sagt, så ved vi også, at depression er faktisk ikke aldersrelateret. Altså, der er samme niveau af depression fra man er 30 til man er sådan 70, 80, mm. 90. Så det er ikke sådan, at man bliver mere og mere deprimeret med alderen. Nej. Så på den måde er den ikke aldersassocieret. Så det kunne indikere, at der er nogle andre faktorer, i hvert fald depression, der ligesom spiller en rolle. Mm. Når det er sagt, så tror jeg også, at vi mangler mere forskning i ligesom psyken hos ældre. Ikke? Mm. Fordi vi ved, at der er masser af... særligt når ældre kommer på hospital, eller de bliver dehydreret osv., så får de psykiske... problemer, altså. Så der tror jeg, der mangler noget forskning også. Mm. Og der er i hvert fald også noget at hente, kan man sige, på den bane. Ja. Det er sådan helt oplagt jo. Ja. Ja. Okay. Og som vi talte om tidligere, på kanten af dit felt i hvert fald, og måske også lidt udover. Men okay, lad os da så komme til det. Altså, det store spørgsmål. Med alt det, du ved, mm-hmm. fra hvor du nu sidder, hvad skal der så til, for at vi lever længere? Og jeg ved, der er mange, der spørger dig om det her, fordi vi vil gerne alle sammen have recepten på det lange liv. Hvad er det? Altså, det er et godt spørgsmål. Vi ved, at der er nogle ting, der formentlig virker, og det skal siges, at vi er stadig meget, meget tidligt i processen. Så hvis du spørger mig igen om 5 år, kan det godt være, at det har ændret sig. Okay. Men nogle af de ting, som jeg tror virker, det er for eksempel perioder med faste. Mm. Vi har lavet et forsøg med ældre, som vi bad om at faste fra kl. 8 om aftenen til kl. 12 næste dag. Og det vil sige, at springe morgenmaden over. Mm. Og ikke natmad eller noget? Ikke noget natmad. Spring morgenmaden over. Ja. At der så vi en markant forbedring i mange forskellige parametre. Og der er det også interessant jo at pointere, at vi kender jo alle sammen det der med, at morgenmaden er det vigtigste tidspunkt på dagen. Og det blev jo fremskyndet af ingen ringer end Kellogg's, som der fandt på det her i slutningen af 1800-tallet. Ikke? Så der har morgenmad var det vigtigste, ja. Fordi de levede af selv morgenmad. Ja, det var det. Så der har været en enorm lobbyarbejde for at få alle folk til at spise cornflakes om morgenen. Ikke? Og det samme virkede med det her ene glas mælk om dagen, som man skal have. Det er der formentlig heller ikke nogen, sundhedsmæssig gevinst i at gøre. Men anyway, fasten ser ud til at være vigtig. Ja, og det er faktisk noget, du selv praktiserer? Det er noget, jeg selv praktiserer. Ja, okay. Så sort kaffe ser ud til at være godt. Okay. Også kaffe med mælk, men... Hvis man drikker kaffe med mælk, når man faster, så bryder man fasten. Ah. Så må man godt drikke sort kaffe mellem klokken 8 om aftenen og 12? Fra frokost til klokken 8 om aftenen må man godt drikke kaffe med mælk. Og når man faster, må man drikke kaffe uden mælk. Ikke? Fordi der er ikke rigtig noget energi, der er ikke nogen kalorier i kaffe. Fra klokken 8 om aftenen til klokken 12 om formiddagen må man godt drikke sort kaffe. Ja, det er en god idé. Måske ikke, at der er mange, der ikke kan klare kaffen om aftenen, ikke? Fordi så kan man ikke sove. Søvn er vigtig nemlig også. Fordi det er også en af de vigtige indikatorer. Ja, så går det jo ikke, hvis man får ødelagt sin søvn. Ja, så søvn ser ud til at være vigtig. Men måske ikke så vigtig, som vi troede. Men fordi jeg har altid tænkt, det er måske noget af det vigtigste. Ja, men altså, jeg har lige været til en konference i Oslo, hvor der var en, der viste data på mange tusind mennesker. Og der var der ikke nogen særlig god sammenhæng mellem søvn og forskellige aldersrelaterede sygdomme. Når man er ikke netop der, hvor man siger, at kroppen skal regenerere, og celler skal opbygge. Men jeg tror, det genopbygge. Selvfølgelig skal man mindst have 6 timer, ikke? Ja. Men hvis man får 6 timer, så er det formentlig okay. Altså, og hvor meget ekstra der er at hente ved at få 8 timer, er lidt usikkert. Okay, så fra 6 til 8 timer er der ikke sådan... Der er måske ikke den helt store gevinst. Nej. Så det behøver man måske ikke kømre sig så meget om, hvis man ikke... Så søvn ligger langt nede, yes. Søvn er også, men ja... Ja, det, ja. Man igen. Skal have sin søvn, men spørgsmålet er, hvor meget man egentlig skal have. Om 5 år kan det være at se noget andet. Okay. Men motion ser ud til at være vigtig. Ja. Mørk chokolade ser ud til at være godt. Okay. Og det har nok nogle af de samme... Det sker nok noget af det samme, som når man drikker kaffe. Ja. Altså, der er nogle af de her stoffer i de her bønner, som der er rigtig sunde. Mm. Så skal man spise grønt, ikke? Mm. Og det ser ud til, at hvis man spiser vegetarisk, så er det bedst. Okay. Man skal ikke ryge. Rygning er rigtig, rigtig dårlig. Så er det en god idé at spise nødder også. Ja. Og så kan man...
Har vi nogle indikationer på, at der kan være nogle, hvad hedder det, sådan nogle supplements, altså sådan nogle piller, man kan tage, sådan nogle kosttilskud, som der kan være sundt. Der er et kosttilskud, der hedder nikotinamid ribosid, som jeg har forsket meget i. Ja, som er sådan lidt B-vitamins-agtigt. B3-lignende vitamin, ja. som der øger mængden af noget, der hedder NAD. Og som er alderen, der taber vi det her NAD i vores celler. Ja. Og så kan man tage det her nikotinamid ribosid, og så øge mængden af NAD. Og det kan måske være godt for hjernen, måske. Er det sådan en genvejspille til det lange liv? Det tror jeg ikke. Altså, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, at der kommer det til at gå mange år, inden vi er der. Okay, jamen, så det er nogle af de ting, som du med alt det du ved, ligesom vil highlighte lidt. Ja. Hvis man følger de her ting, så er der større procentvis chance for, at man lever længere og måske i hvert fald sundere. Ja. Og noget af det kendte jeg jo godt for, var motion og kost og så videre. Men der var lige nogle ekstra detaljer her, som var meget interessante. Tak, tak for den del. Hvor længe tror du, det lykkes mennesket at leve? Jeg tror, hvad er det, man siger i dag? Hvad er sådan den biologiske grænse for, hvor gamle vi kan blive? Verdensrekorden er 122. Ja. Ikke? Men den er også unormal næsten. Den er meget speciel. Hvad er sådan, han arbejder med sådan nogle... 117-120 år. Okay. Eller sådan noget. Så hvis vi kigger i sådan ud i fremtiden, hvad er så, hvad tror du, kommer det til at flytte sig? Der er jo nogen, der tror på, at vi kan blive 150 år og sådan noget. Og altså det, så det tror jeg også på et eller andet tidspunkt, vi kommer til at blive. Ja. Altså der er ikke, altså aldring er en biologisk proces. Ikke? Det er ikke en guddommelig naturlov, der siger, at alle organismer skal blive gamle. Der er nogle organismer, der ikke ældes. Der findes organismer, der er et dyr, der lever på bunden af havet ved Antarktis. Sydpolen, som der er 20.000 år gammel, ikke? Det er en søsvamp, der lever dernede. En søsvamp, som kan blive? Som kan blive formentlig mindst 20.000 år gammel. Hold da. Og der er nogle organismer, hvor man ikke... Der er en hydra, vi har i vores vandløb, som er sådan en lille søanemone-lignende dyr, som man kan fiske op, og der kan vi ikke sige, hvor gammel det er. Og hvis vi har det i et glas på vores kontor, det kan vi godt, og så fodrer vi det. Så har det samme konstante risiko for at dø over tid. Så det vil sige, at det ældes ikke. Og hvis vi kunne fodre det her glas, så ville der stadig være en stor del af populationen tilbage efter for eksempel 1000 år. Ikke? Altså, så der er noget der, der er interessant at undersøge, altså, hvis man kunne afkode deres kode. Jeg tror, pointen er, at aldring er meget forskellig. Altså, det er ikke en naturlov. Det er ikke, vi ældes på forskellig vis. Altså krybdyr for eksempel. De har en meget anderledes aldring. Ikke? De starter med at have meget høj dødelighed, og så falder den faktisk. Så de bliver yngre med alderen, kan man sige. Så det er meget forskelligt. Godt. Når vi kigger i den her krystalkugle, så vil vi, om andet lige, blive ældre med tiden. Blandt andet på grund af den her forskning, som vi jo så, som du siger, vi lige startede på, og meget tidlig i fasen, og det bliver interessant at følge fremover, hvor meget der kommer på den kant. Og så er det jo selvfølgelig, som jeg kan forstå på dig, det vigtigste, det er jo i virkeligheden, i den tid, vi lever, at vi kan leve så godt og sundt som muligt, og at vi måske helt kan slippe for sådan noget som Alzheimer's og Parkinson, som du jo så selv havde inde på livet der. Det ville være dejligt. Og sat dig i gang med din forskning i virkeligheden. Det ville være dejligt, Tusind tak, fordi du kom. Det var så let. Tak for det.